I dag skal vi fortsætte vores undersøgelse af eksponentielle udviklinger. Og i dag skal vi kigge på nogle særlige egenskaber ved eksponentielle funktioner. Nemlig det, der hedder fordobling og halvering. Så hvis der vi har en, egenskab ved eksponentiel vækst, at der er en konstant fordoblingskonstant for en voksende funktion. Altså en bestemt tid, der går for, at den bliver fordoblet. Og tilsvarende, hvis det er en eksponentielt aftagende funktion, så er det ikke en fordobling, så er det selvfølgelig en halvering. Så går man den her længde langs x-aksen, så vil man se, at funktionsværdien bliver fordoblet, uafhængigt af, hvor man gør det. Så lad os sige her, her har vi fundet for eksempel ud af, at vi har b-værdien 2, og så kan vi så se, at når det er, at de to er blevet til 4, så er vi gået de her 5 hen ad x-aksen, og tilsvarende, hvis vi går 5 videre, ja, skal vi se, at de fire her, de er blevet fordoblet til 8. Og hvis vi gik yderligere 4 hen, kan vi, eller 5 hen, så er vi herhen, så kan vi komme helt herop til, og så vil vi være på 16, kan vi se. Så det er altså en funktion, den har fordoblingskonstanten 5, den her funktion. Så det er altså en fordoblingsfunktion. Hvis der vi har en aftagende funktion her, for eksempel 100 gange 0,85 i x'te, så har vi en aftagende funktion, starter i 100, og der kan vi så se, at vi når 50 fra 0, og så herhen til der 4,1. Der når vi 50. Når de 50 bliver halveret en gang til, så er det altså ned på 25, så er vi herhen. Og der kan vi altså se, at der har vi værdien 8,2. Det vil altså sige, at vi går yderligere 4,1 hen. Og hvis der vi går yderligere 4,1 hen, det vil altså sige hen til 12,3, som et eller andet sted her i nærheden, ja, så er vi omkring de 12,5. Så sådan fungerer det. Og det er sådan, at der er en naturlig sammenhæng mellem de her fordoblings- og halveringskonstanter og eksponentielle funktionens grundtal. Sådan så, at for en funktion, hvor den er voksende, så vil fordoblingskonstanten være, vil man kunne finde ved at tage logaritmen til 2, divideret med logaritmen til a. Og halveringskonstanten for en eksponentielt aftagende funktion. Det er sådan set den samme form, bare med et minus på. Og hvis man ikke har det minus, og det der står herinde er mindre end 1, ja, så bliver det her negativt, ikke også? Så det man forstår, det er, at fordoblings- eller halveringstiden, det er den, man kan læse på x-aksen her, og det er altid en positiv størrelse. Så det der vil altid være et positivt tal, hvis det er et negativt tal, så er det sandsynligt, man får, så er det sandsynligvis, fordi at det er den, enten har man lavet en fortegnsfejl, eller så er det fordi, at det faktisk er en eksponentielt aftagende funktion. Omvendt så kan man også bestemme grundtallet af ud ved kendskab til fordoblingskonstanten eller halveringskonstanten. Så ser den sådan her ud. Så det er kvadratroden til 2, eller der er undskyld ikke kvadratroden, den til 2 rod af 2, eller den til halve rod af 2. Så får man det. Så får man a-værdien. Det skal vi lige bevise. De her fordoblings- og halveringskonstanter. Så vi starter med voksende eksponentielle funktioners funktionsværdi fordobles ved helt bestemte ændringer i x-værdi. Tilsvarende vil aftagende eksponentielle funktioner funktionsværdi blive halveret. Så vi udtrykker altså den her fordobling ved, at hvis der man lægger en bestemt værdi, den værdi kalder vi for fordoblingskonstanten, til den x-værdi, man tager funktionsværdien af, ja, så får man 2 gange funktionsværdien til den x, man havde. Så hvis der vi siger, at vi har x er lige med 5 her, så har vi altså 5 plus et eller andet konstant. Ja, det giver 2 gange funktionsværdien, som den er leveret til 5, hvis der vi går fordoblingen videre væk fra 5. Godt. Så funktionen er altså en voksende eksponentiel funktion, det vil sige, at f af x er lige med b gang a i x'te, hvor a er altså større end 1. Og vi har det her med, at funktionen bliver fordoblet, der har vi snakket om, det behøver ikke stå der, og så skal vi bruge en potensregneregel. Så vi bruger sådan set bare udgangspunktet det her med, at der findes en størrelse, der bliver lagt til x, sådan så at der funktionsværdien bliver fordoblet. Jamen, funktionen hedder jo b gang a i x'te, så det vi skal tage og sætte i x'te, det er jo så nu x plus t2. Det gør vi sådan her. Højre siden gør vi ikke noget med. Og når vi bruger det her med, at der står en sum oppe i eksponenten her, så må vi bruge vores potensregneregel, som altså siger, at man bare skal gange det ud på den her måde. Så det kommer altså til at stå b gange a i x'te gange a opløftet til 2. Det her b gange a i x'te, der står her, ja, det er jo det samme som funktionen var. Så det kan vi bare skrive f af x. Og så skal vi altså dividere med f af x på begge sider. Og tilbage står der altså, at a, vores grundtal, eller vores fremskrivningsfaktor, opløftet i 2, 2, giver lige præcis 2.
og vi vil gerne have til 2 ned, så derfor så tager vi logaritmen til på begge sider, og så kan vi bruge tredje logaritmeregnregel, og så kommer til 2 ned, og så kan vi altså dividere logaritmen til 2 med logaritmen til a, og så får vi vores udtryk. Her er der et eksempel, hvor vi kan beregne til 2, eller beregne a. Nej, til 2 på baggrund af en a-værdi, ikke? Ja, så vi kan selvfølgelig også omskrive den, sådan så at der vi tager udgangspunkt i den her formel, som står her, det her mellemtrin, og der kan vi jo få a ved at tage den omvendte til at sætte a i til anden, og det er at tage den til 2'ende rod af 2. Så det er den måde, man finder a på. Så der er både her, hvordan man finder til 2 med kendskab til a, men her også, hvordan man kender a med kendskab til fordoblingskonstanten. Beviset for halveringskonstanten er næsten den samme. Der findes en værdi, som vi kalder til halve, som ligger til x, og når man lægger den til x, så bliver funktionsværdien halveret. Og fuldstændig det samme sker, vi sætter det ind i eksponentialfunktionen op i her, ganger det ud. Vi ser, at det, der står her, er funktionen, her f af x. Det er det, sådan funktionen er defineret. Så kan vi dividere med f af x på begge sider, så går det ud, og så står der tilbage, at a opløftet til halve er lige med en halv. Og så tager vi logaritmen til det, fordi vi gerne vil have til halv ned, også på den anden side. Vi ser lige, at der står logaritmen til en halv. Logaritmen til en halv, der kan vi bruge anden logaritmeregnregel, altså sige logaritmen til tæller minus logaritmen til nævner. Og her har vi brugt logaritmeregel 3, hvor der vi altså må rykke eksponenten ned foran. Og så ser vi herover, der står logaritmen til 1 minus logaritmen til 2, og logaritmen til 1, det er 0. Så her står der på venstre, eller højre siden, står der bare minus logaritmen til 2, og så hvis vi skal isolere til halve, så skal vi dividere med logaritmen til a på begge sider. Og igen, så kan vi også lige se, at hvis der er, vi i stedet for gerne vil finde a, når vi kender til halve, ja, så har vi det her udtryk, hvor der er, så lige kan tage den omvendte, sådan så vi får, at a er lige med den til halve rod af en halv. Det, der er meget smart med de her eksponentialfunktioner, det er faktisk, at man kan skrive dem på flere forskellige måder. Så man kan skrive her har vi en almindelig eksponentiel funktion. Den kan vi også skrive på den her måde ved grundtallet i. Og det kan vi, fordi at så får vi, at a er lige med e opløftet ln til a. Det er jo den sådan almindelige omskrivning, der står jo bare frem og tilbage i altså den logaritmen og den omvendte til logaritmen, så det er en naturlig omskrivning her. Og den værdi kan vi så kalde k, den her ln til a. Så vi ved altså, at k er lige med ln til a. Så når vi skriver det her, der står her, ja, så betyder det bare, at det her k-værdi, det er ln til a. Og det vil sige, at det er dem, der styrer, hvordan funktionen ser ud. Hvis k er negativ, så er funktionen aftagende. Hvis k er positiv, så er funktionen voksende eksponentielt. Tilsvarende så havde vi det her med fordoblingskonstant og halveringskonstant. Og der havde vi jo så, at vi kunne omskrive a til at være den til i anden rod af 2. Og det vil sige, at der er a hernede, kan omskrives til det der. Så vi tager lige en stor parentes, sætter x udenfor og opløfter hele parentesen i x. Og inde i den, så skriver vi den til 2'ende rod af x. Og så husker vi lige, at vores potensregneregel, den siger, at a opløftet i n over m svarer til at tage den m'te rod af a i n'te. Og det er sådan set det, der foregår her, fordi her er x n og til 2 her er m, så det bliver altså n over m, der står ovenover totallet her. Og man kan se det på den her måde, det er, at den her størrelse, der står heroppe i tælleren, eller heroppe i eksponenten, hele den her brøk, den måler jo sådan set, hvor mange fordoblinger, der er gået. Så lad os sige, at vi nu er, at x er lige med til 2, det vil sige, at vi er gået til 2 ud fra y-aksen, ud fra origo. Ja, så er der sket en halvering. Det vil sige, at så er startværdien, der er b, den er blevet gange med 2. Lad os sige, at x er, at der er vi gået 2 gange til 2 væk fra startværdien. Ja, så er x lige med 2 gange til 2, så går til 2 ud med hinanden, og så står der bare 2 tilbage, så står der 2 i anden. Det vil sige 4, så den er altså blevet fordoblet 2 gange.
Så man kan sige, at den her eksponent her, den, når man dividerer de to tal, så får man, hvor mange fordoblinger, der er sket. Så hvis der er sket 3 fordoblinger, så hedder den 2 i tredje, så er B-værdien, startværdien, er blevet 8 gange større. Yes. Og det her, det er tilsvarende, kan man skrive for hvad hedder det, aftagende eksponentielle funktioner. Så vi har altså, vi kan skrive funktionerne. En eksponentiel funktion kan vi skrive på b gange a i ekstra måden. Vi kan også skrive den som f af x lige med b gange e i kx måden. Og så kan vi så udtrykke den ved enten fordoblings eller halvering, så nu skriver jeg bare en t-værdi. Ej, jeg skriver den bare som fordobling. Fordi ellers så bliver det besværligt. Så er det så her x opløftet i, ja, sådan skal jeg lige op og ret herop, til 2. Og hvis det er, det bliver lidt mærkeligt der. Jo, det er sådan så rent. Sådan der. Så alle de måder kan vi altså udtrykke en eksponentiel funktion. Vi kan altså udtrykke den eksponentielle funktion ved a, ved k eller ved t2. Så, og b-værdierne her, de er alle sammen den samme. Så den samme eksponentielle funktion kan vi altså have en a, en k og en t2-værdi for. Yes, det var det.